højt fra træets lyseblå top. Hvad sagde du, lille aske? Sådan kan det gå, når du lugter pappas guldringen. Hvad sagde du, var lille minik, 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 minik? Han kører i sin bil med sin hund Scooby-Doo og ræger ting med et smil. En Pokémon hager, Pokémon hager. Inde dig, dig, den banker på og siger, hvad sagde du, lille aske? Her er Jolka, hager Pokémon. Og Ole Testrup. Og Ole Testrup, use fire punch. Der er spost på landet. Hvad sagde du, Pokémon hager? Ba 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 ba. Højt på træet, lidt blå top. Hvad sagde du? Hvad sagde du? Poul, dif, dif.